Så har I vist også haft mulighed for at smøge den et par gange. Hvis vi lige skulle runde den her af omkring den her enhedscirkel, og hvad det rent faktisk også kan bruges til, jamen så vil jeg jo stadigvæk våge den påstand, at hvis man bruger det her med cosinus og sinus, og at man får det øvet i en sammenhæng, som vi jo normalt vil skulle bruge i tagkonstruktioner i alle mulige sammenhænge, så gælder det om at øve sig i, hvis man har en given konstruktion. Det kunne være taget på et hus her, hvor man ved, at den her, den er op til kip, der er der 6 meter. Man har en 30 graders taghældning. Og der skal man jo sådan bruge det her med, at man husker sig på, hvad definitionerne på cosinus og sinus det er. Inden vi lige tager den her, så vil jeg jo godt, med jeres lomregner, hvis vi nu har en vinkel, der hedder 45 grader. Hvad siger jeres lomregner så, at cosinus til 45 grader den er? Er der nogen, der har en lomregner med cosinus på? Ja, jeg har en. Ja. Jeg får det til 0,707. Ja, cosinus til 45 grader, hvis I ellers taster det rigtigt ind, det er noget med 0,707, hvis vi har tre decimaler. Er det cosinus minus første, eller er det bare cosinus? Hvad sagde du lige før? Minus? Hvor? Det er minus første til 45. Hvis du tager cosinus til 45 grader, så skulle det gerne give 0,707. Det kunne jeg godt skrive lidt pænere, trods alt. Jeg får det til kvadrat under 2, divideret med 2. Ja, det gør jeg også. Er det på jeres Texas-lomregnere? Hvad sagde du, det var? Prøv lige at sige det igen. Kvadrat over 2 over 2. Altså kvadrat over 2 halve? Ja, ja. Texas folk. Jamen altså lov. Gift til kvadrat, et eller andet. Det giver det samme, skal jeg så sige. Men er det, fordi I har en speciel scientific matematikregner? Den er TI30XB. Ja, ja. Anyway, det er glimrende. Men det vil jo, hvis du skal bruge det, så skal du så også kunne regne det der ud, hvad det tal giver. Jamen, ellers så ringer jeg bare til Jørgen. Han har altid klar. Det giver altså 0,707. Det skulle I gerne kunne få til at fungere. Fordi det jo kan bruges til. Nej, vi tager lige en mere. En, som er lidt mere skæv. Hvis vi nu har en 30 graders hældning her. Mm-hmm. Og cosinus til 30 grader. Hvor meget er det? Cosinus 30. Det er 0,866. Jep. Vil I tro på, at hvis I nu tog en enhedscirkel, og det kunne I også gøre på et stykke kvadreret papir, det kunne være, det var en god øvelse, at lave noget, der passer i tern, om det skal være 10 tern, så I nemmere kan måle det, og så er det 1 decimeter, eller hvad I nu vil. Men hvis I laver en enhedscirkel, hvor I har noget, der er, hvor ligegyldigt hvilken vinkel man har, radiusen, den skal være et tal, 1 decimeter, ja, I forstår, hvad jeg mener. Så kan I jo, når I slår en vinkel i en hvilken som helst, hvis I nu laver en, der er cirka 30 grader her, så kan man jo måle direkte, hvis man ellers havde det lidt pænere end det her, jeg tror, jeg bruger den her, at hvis der var 30 grader her, så er den her nedfælde, den er jo tættere og tættere mod et ettal, kan I godt fornemme det? Jo fladere den her vinkel bliver, jo tættere kommer vi jo på et ettal.
Hvis jeg så spurgte jer, hvad er cosinus til 0 grader? Hvad må det være? 1. Det må være et tal. Fordi så, hvis vinklen her er 0, jamen så er definitionen på, hvor cosinus ligger i den her enhedscirkel, den er jo så på et ettal. Og igen, ligegyldigt hvilken vinkel man tager, man vil jo kunne måle det på et stykke papir, hvad værdien vil være. Både cosinus, det er den, der ligger her, og sinus, det er altså den, der ligger op på y-aksen. Det vil sige, at jo fladere vinklen bliver her, jo tættere kommer vi cosinus på et ettal, men jo tættere kommer jo sinus på 0. Og hvis man virkelig har sinus til 0 grader, det er jo enten uendeligt, eller lommeregner, den vil sige, det er 0 jo, det er ikke uendeligt. Det er tanken, ja, det skulle jeg spørge jer om. Hvis så sinus til 0 grader, det vil jo lige præcis være 0. Og på samme måde, hvis jeg nu har en vinkel, der kommer langt heroppe af, altså sådan noget 90 grader, nogen af 90 grader, så vil cosinus, den vil jo bevæge sig ind mod 0. Og det vil sige, hvis man har en vinkel, der er lige præcis 90 grader, så vil cosinus jo være 0, ikke? Og tilsvarende sinus, den vil være... Den vil være 1. Den må være et ettal. Så den her grafiske, eller huske på, hvor man har cosinus og sinus, den mener jeg, man stort set faktisk kan klare sig med. Fordi så vil man jo, for det første vil man lige kunne kvalitetssikre sine lomregner, fordi der er nogle lomregner, som også regner i radianer. Og hvis jeg, der har de her sofistikerede lomregner, hvis I uden at tænke over det, har sat vinkelmåling til nogle radianer, som det hedder, så vil cosinus og sinus, det vil jo stikke fuldstændig af. Og derfor er det altid en god tester, hvis man ikke er helt tryg ved sin lomregner, eller helt sikker, så lige at teste af med de ting, man ved. Og man ved jo, hvis man husker på sin enhedscirkel, jamen så ved man, at jo tættere vinklen den går mod 0, jamen jo tættere vil det komme på et ettal, og tilsvarende med sinus, den vil også være mellem 0 og 1. Hvad var cosinus 45 grader, det var? Det var 0,707, eller som nogen kan finde ud af, kvadrat 2,5. Men ja, så ja, det var fordi, jeg skiftede, jeg havde radianer, ikke på grader. Og 0,760 til 45 grader. Ja. Det kan jeg så ikke få den til på min lommer. Altså 0,707. Ja. Og siger de nu, at det er 0,76? Ja. Kan det være, hvis det er nye grader, han regner i, eller hvad? Nå, 4, ja, hvis den har den knap, ja, det var egentlig en god pointe. Altså, jeg har degrees, radianer og grader. Degrees, ja, det er jo bare udenlandsk. Ja. Prøv at skifte mellem degrees og så, hvad var det, grader? Ja, degrees, det er det samme kvadrat 2. I anden. Jamen, eller ikke i anden, men halve. Ah, altså, halve, ja. Det her tal, det er rigtigt nok. Der skal du så bare stille din lommeregner, så den måske viser decimaltal, altså kommatal. Ja. Det her, det er jo sådan den matematiske korrekte måde. Fordi hvis man satte lommeregneren til at have uendelig mange decimaler, så ville det jo, det er ikke 0,707, det er sikkert en masse decimaler. Og matematisk er det her endnu mere nøjagtigt. Ja. Ellers så kommer jeg prikker på ryggen. Ja, men tjek det med hvad siger den så, hvis du tager 90 grader? Hvis du tager cosinus til 90 grader, det skulle gerne være et tal. Og det er rent et tal. Det giver 0,156. Ja, det har jeg også.
hvis det er grader. Hvad siger cosinus til 0 grader? Det skulle meget, meget gerne være dit tal. Hvor I skal sætte jeres lommeregner på degrees. Ja, det... Wow. Jeg jeres smartphone, den er korrekt. Ja. I degrees, der er det cosinus 90. Der er det 0. Cosinus til 90. Ja, til 90, det er også 0. Det er fuldstændig korrekt. Fordi når vinklen er 90 her, så er den nedfældte på x-aksen, den er jo 0. Det er fuldstændig korrekt. Ja. Og igen, den hurtigste tjek, det er måske i virkeligheden, at I lige tager de der cosinus til 0 grader, skal være et 1-tal, og sinus til 90 grader, det skal jo så også være et 1-tal. Det er rigtigt. Det ja. Så ved I, om den er sådan sat rigtigt. Og det, man kan bruge det til, det er jo, og så glemmer vi tangens og kotangens og de afledte trigonometriske regneregler. For det, hvis man har den her taghældning, og jeg var på jagt efter den her sande længde på tagfladen. Hvis jeg ved, at huset det er 12 meter bredt, så halvdelen det er 6 meter, jeg har en 30 graders taghældning, så er der nogen af tømmergutterne, som måske godt kan huske lidt omkring Pythagoras. Hvis man havde en højde her, så er den i anden plus den i anden, det er lige med den der anden. Og det er bestemt også glimrende. Men hvis man lige kan sin cosinus og sinus, så behøver man faktisk næsten aldrig andet. Fordi hvis jeg nu var på jagt efter den her, nu kalder jeg den lige x, eller spørgsmålstegn, eller hvad jeg skal kalde den, det er i hvert fald den, jeg er på jagt efter. Så er det faktisk nok, hvis man husker på sin enhedscirkel, så ved jeg, at hvis jeg nu kendte længden på den her, den er jo ikke 1. Og det vil sige, at hvis den her den er 2, hvis den her radius, den her enhedscirkel, hvis jeg forlænger den og har en ny cirkel, som var 2, jamen så vil den her afstand, den vil jo også være 2 gange cosinus til vinklen. Og hvis den var 3 gange, jamen så vil det være 3 gange cosinus til vinklen. Det vil sige, at man kan altid bruge cosinus til vinklen til at sige, at hvis jeg har den her, som jeg ikke kender nu, men jeg er på jagt efter den, så ved jeg, at x gange cosinus til den vinkel, jeg kigger på, det er cosinus til 30 grader. Det skal være lige med den her afstand, som jo er 6. Og det vil jo sige, at hvis jeg vil regne, det er jo sådan almindelig matematik, at så kan jeg altså finde x, altså den sande tagflade, ved at dividere med cosinus til 30 på begge sider. Det vil sige, hvis jeg tager de 6 og dividerer med cosinus til 30 grader, så har jeg den sande længde, det vil sige 6 divideret med cosinus til 30 grader. 6,928. Lige præcis 6,928. Og det er jo en hurtig, praktisk regel, fordi det er ikke altid, man på tømmermanér har den her, og så kan man sige den i anden, og den i anden, det er lige med den i anden. Pythagoras er glimrende, men cosinus og sinus, den kan man bruge hele tiden. På samme måde kan man lynhurtigt finde ud af, jamen nu har jeg så fundet den der, så kan jeg bruge det tal, og så kan jeg jo tage den her og finde den her højde, fordi jeg kan tage de, nu ved jeg, at den er 6,928. Det vil sige, at hvis jeg så vil kende den her, så kan jeg have tallet i lommeregneren og gange med sinus til 30 grader. Og så får vi, at den her er der nogen, der har det på en lommeregner? 3,46. 3,46, ja. Ja, 4. Nu kører vi med 3 decimaler, sådan lige for. Og sådan kan man jo hele tiden jonglere, hvis blot, at man husker på det her med, at cosinus til en vinkel husker på enhedscirklen, om nødvendigt måske lige hopper ind og laver sig nogle noter i teknisk stabil, så vil man faktisk altid kunne komme rundt i de her tagværker. Om
Fordi det vil jo meget ofte være, hvad vil jeg, nogle trekanter, det vil være nogle gitterspær, hvor man har behov for at kende noget geometrisk, og man kan altid næsten få det delt op i nogle retvinklede trekanter. Og lige så man har en retvinklet trekant, jamen så kan man jo bruge sin grundviden omkring lige hvad cosinus og sinus er. Og hvis man ikke kender den i den nuværende, jamen så kan man jo bare sådan, hvis jeg ikke kender den, men hvis jeg kender den, og så gange med cosinus til 30, så har jeg måske noget af det, jeg ellers kender, i det her tilfælde, de der 6 meter. Så man kan vende og dreje den. Det er den ene ting, som man skal huske videre til næste semester, han har sagt, eller i alle fremtid. Det er en del af jeres problemløsning. Og den sidste, ja? De der 3,4, var det sin i 30, eller var det... Hvordan fik vi de 3,4? Ja, hvis du er med på det, hvordan vi fik... Den har jeg med på, ja. Hvis du holder den i lommeregneren, yes, så kan du igen sige, jamen nu har jeg det tal på den sande taghældning her. Yes. Og så er det jo fuldstændig som, hvis man kigger på enhedscirklen igen. Hvis den her ikke var 1, men hvis den var 2, så havde det været, sinus til vinklen gange 2. Hvis den er 3, så havde det været sinus til vinklen gange 3. Hvis den er 6,928, så vil det være sinus til vinklen, at jeg vil få altså den lodrette afstand. Det vil sige, når jeg har fundet den her til 6,928, så kan jeg tage de 6,928 gange sinus til 30 grader, og så får du det der tal. Super. Og så nævnte du også, at jo tættere man var på 0, og hvad, altså var det cos? Det er cosinus, ja, det er det. Og hvad blev der så, altså når den var tættere på 0, hvad så? Jeg tager lige en frisk enhedscirkel her, fordi det kan vi godt lige her. En enhedscirkel og de her vinkler, hvis radius her den er 1, så er det jo klart, at hvis cosinus, den ligger, eller cos, det lyder lidt som, du har haft en huskeregel med cos hoslæggende. Er det det? Det var det så ikke så. Det er nogen, der har sådan nogle huskeregler, man husker i en retvinklet trekant, at den hoslæggende, det er cos, og den anden, det er så sinus, men det var slet ikke det, vi skulle ind på. Jo tættere den, hvis den her radius er et ettal, det her, det er ettal, så er det jo klart, hvis cosinus, det er defineret ved x-aksen i den her enhedscirkel, jamen så jo tættere den her vinkel kommer ned, så er den afstand, den vil jo gå tæt mod et ettal, og hvis den er 0 grader, så er den jo lige præcis et ettal. Okay. Og samtidig så ligger sinus, den ligger jo herover, altså det er på den lodrette, det du kalder cos, den hoslæggende cosinus, er der nogen, der husker det på, at jo fladere vinklen bliver, jo tættere går den mod et ettal. Og jo fladere den bliver, jo tættere går sinus jo til et 0. Og det vil sige, at cosinus til 0 grader, det må være 1, men sinus til 0 grader, det må være 0, fordi der er den jo helt hernede. Og på samme måde, når vinklen bevæger sig deropad, cosinus, den vil jo gå gående mod 0, jo tættere at jeg kommer på de 90 grader. Men samtidig sinus, som jo ligger her hele tiden, den går jo tæt mod et ettal, hvis den er 90 grader. Så igen, i det her radianting, der kan man altid huske på at lige tjekke sin lommeregner og tage cosinus til 0 grader. Det skulle gerne være et ettal, helt ren, uden komma og decimaler og noget. Det er 1. Og sinus skal være 0, hvis det er den, man bruger. Og sinus til 90 grader, det skal være 1, og cosinus skal være lige med 0, når vi snakker 90 grader. Super. Den sidste del, fordi så kan I egentlig regne, lige så mange af de resterende opgaver, det vigtige er måske lige, at man kan håndtere de her skrå nogen. Der er et sidste begreb, som I kan nå i hvert fald lige op og tænke over, at det kan også gå den anden vej. Altså når man har lodrette kræfter,
så vil man også kunne opløse dem i alle mulige komposanter, hvis man har lyst til det. Og det er det aller sidste, det her med opløsning af lodret kræfter i skråkomposanter. Det kunne være, hvis man har en stor vægt, at man skal fordele ud på nogle trisser, hvor man kun kan bære dem ved en eller anden skråhældning. Der er der et begreb, som hedder kræfternes parallelogram. Og det er meget simpelt i virkeligheden. Fordi hvis man har en hvilken som helst kraft, som tilfældigvis måske i det her tilfælde står lodret. Hvis jeg af en eller anden grund gerne vil have den opløst i nogle andre retninger, fordi jeg måske har nogle skråbånd eller nogle skråstiver, hvor den kan tages af. Og så det eneste, det kræver, det er, at man ved, hvis jeg nu gerne vil have opløst den her kraft i en retning, der ser sådan her ud. Og måske en, der ser sådan her ud. Det kunne være nogle krantrisser eller noget andet, der gør, at den her kraft, som har en eller anden værdi, den vil jeg gerne have opløst. Der har man noget, vi kalder kræfternes parallelogram, og man kan til enhver tid konstruere sig fra det. Nu er det lidt svært her med det her tegnværktøj, men hvis jeg nu laver en linje her, der er parallel med den her, igennem, nu skal jeg så forsøge at få den til at være parallel. Igennem kraftens endepunkt her. Og jeg laver en anden, som er parallel med den her linje. Igennem kraftens virkepunkt. Det skulle være parallel her. Sådan der. Så kan jeg til enhver tid opløse en kraft i hvilke komposanter jeg vil efter kræfternes parallelogram. Det vil sige, at jeg kunne se bort fra den her kraft, hvis jeg i stedet for har en, der ser sådan her ud. Og en, der ser sådan her ud. Hvis jeg har den her, nu har jeg opløst den her kraft i vilkårlige retninger i virkeligheden, så kan jeg faktisk tillade mig at se bort fra den her. Det her søm, som vi har talt så meget om i forståelsen af det her, det her søm, vi ikke kunne mærke forskel, hvis jeg hiver i sømme i en retning af den her værdi, som man kan måle sig til på et ternepapir, samtidig med, at jeg hiver i sømmen i den her retning med den her værdi, som jeg vil kunne måle mig til, eller at jeg ser bort fra de her to, og så hiver lodret i det her søm med den her værdi. Vil I kunne tro på det? Ja, det er sådan et ledende spørgsmål. I kommer ikke til pause, før I siger ja. Ja, ja. Det er det, som er forsøgt forklaret her i det her med opløsning af lodrette kræfter i skråkomposanter. Og nu er det jo, hvis man opløser det i sådan to ensagtige vinkler, men det her med kræfternes parallelogram, det er almen gældende, kan man sige. Det er måske det, som kompendiet lige mangler og tydeliggøre, at man kan til enhver tid, hvis man har sådan en lodret en som den her, jamen så kan man opløse den i hvilke retninger man vil, og meget ofte så vil det måske være symmetrisk, hvis man har, det kunne være en kran, der har nogle trisser, hvor der er afstand mellem de her trisser, at man kan trække noget, der skal løftes, nu går kraften nedad, men det kunne også være noget, der skal løftes opad. Og hvis man nu vil løfte med to kraner, som hver kan holde så også meget, jamen, så kan man jo regne sig frem til, hvor meget de hver især skal holde. Og det kalder man sådan kræfternes parallelogram. Det bruger vi af og til i hvert fald, så det er godt at kende til det også i statikken.
For med det sagt, og jeg ved godt, jeg er over tiden, så er vi faktisk ved vejs ende med det her kompendium. I er velkomne jo til at regne, når vi nu kan opløse de her kræfter i de skrå, når vi regner reaktioner. Jamen så er det jo altid, man opløser dem i en lodret og en vandret. Det er som regel det, der giver mening. Og det er til, når man regner den anden vej, at man kan få brug for det her med kræfternes parallelogram. Vi vil lige ud over, jeg tror faktisk kun, vi har en enkelt gang tilbage i næste uge en gang, og der har jeg egentlig tænkt, at vi sådan kunne tage konsulent, men vi runder lige kompendiet en sidste gang af, også med spørgsmål og opgaver, hvis vi skal tage et lille udsnit af opgaverne. Og ellers så tager vi konsulent, hvis der er behov for det, sådan lige til at runde semesteret af. Ellers så har jeg overskrevet tiden, det beklager jeg. Kagen, den må vi jo kigge på efter ferien, for jeg føler mig overbevist